Nej. Nej, det kunne godt. Nej, det var klart, at det skal ikke ud af det. Nu skal vi måske løbe. Ej. Kom og sige dig. Jamen, det er fedt. Nej. Hvor er det sjovt. Smil til kameraet. Nu har jeg sur. Jeg kan ikke være med. Ej, skal vi prøve igen? Nej. Ej, skal vi ikke prøve med Mathias så? Tak, Mathias. Du må drikke på, hvor du løber, så vælter du.